Jørgen! Ja? Jørgen! Hvad? Jørgen! Hvad er der for helvede? Min zebra er væk! Mia Khalifa! Ikke igen for helvede! Hvem tager Mia Khalifa? Du ved godt, jeg ikke kan komme uden hende. Det var ikke mig. Eller... Jo, måske. Tog du Mia Khalifa? Ja, for helvede! Hvorfor tog du Mia Khalifa? Jeg ved det ikke. Undskyld. Jeg skulle have noget aftensmad. Ej, du er det mindste, du har din ren efter. Ja! Skyller du hendes numsehul? Ja, for helvede! Hun har ikke nogen øver, men hun har et stort øver, der er dumme middelsaft. Prøv lige vent. Hvad er det, der går derovre? Hvad er det? Det er Mia Khalifas søster! Hvem er det? Kan du ikke bare tage hende? Nej! Jo! Jeg vil have Mia Khalifa! Nej! Jo! Nej! Jo! Nej! Jo! Jeg fucking plukker dig, din satans lille mongol! Nej, du gør fandme ikke! Jo, jeg gør! Det vil jeg ikke finde mig i! Nej! Nej! Jeg skyder dig i din hjerte! Nej! Jo! Nej! Hold da kæft! I lige måde, du tog Mia Khalifa. Nu skal jeg sagt til vise dig noget manér. Skal jeg have en knytnæve sandwich? Jeg skal knæppe dig godt rundt. Jeg giver dig det, Marie. Jeg knippede din mor i går. Jeg knippede Mia Khalifa i går. Ikke Mia Khalifa. Jeg spiste hende.